Det usynlige ribopslag er i familie med et helt almindeligt krydsopslag, hvor du bare strikker din maske op på den her måde, eller slår masker op, som du kender. Men til det usynlige ribopslag, der gør vi det lidt anderledes, fordi der skal man slå op både i ret og i vrang, og den du kender, der slår man op i ret. Her hvor vi skal slå op i vrang, der gør man det modsat. Så hvis man begynder med en vrang, så går man under herover ved pegen, henter tommelen og tager den med igennem. Slipper og strammer. Og så slår man en almindelig op. Sådan der. Så vi går altså under pegefingeren, over at hente den, der er om tommelen, med tilbage. Slip og stram. Så det her det er altså ret og vrang. Ret og vrang. Så kommer den i slow motion. Når du skal strikke frem og tilbage på pinden, og første pind er fra ret siden, og den første maske, du skal starte med, er en ret, så skal du slutte med at slå op i vrang. Og det var jo altså heromfra. Sådan der. Nu kan du se, nu ligger der to vrangopslag lige ved siden af hinanden, så jeg fjerner den igen. Du kan se forskel på din opslag ved, at vrang den danner den her boble, og ret, hvis du lige hiver lidt i dem her, så er den mere glat. Så hvis vi nu vender arbejdet her og skulle strikke frem og tilbage, så vil første maske være ret. Der kan du også se, at vrangmasken den træder mere frem, og retmasken den er kørt lidt tilbage. Så det er ret, vrang, ret, vrang. Når du skal lukke af i rib, så skal du lukke af, som maskerne viser. Det vil sige, at du skal strikke ret og vrang, som maskerne viser, samtidig med, at du lukker af med en almindelig lænkeaflukning. Så det vil altså sige sig en ret og en vrang. Ret og vrang. Og så trækker du over. Når jeg har trukket over, så hiver jeg lige masken lidt, og så slipper jeg. Så det er en ret. Læg mærke til, at jeg beholder masken herovre på venstre pind, mens jeg trækker over og hiver lidt. Så det er en vrang. Jeg beholder stadigvæk masken herovre på venstre pind, mens jeg strikker. Beholder på her og hiver lidt. Og det gør jeg for, at min aflukning den ikke skal blive for fast. Så jeg strikker her, trækker over. Hiver lidt igennem. Hvis din aflukning skal være fast, hvis det er for eksempel en halsudskæring, og du gerne vil have en fast aflukning, så skal du bare strikke helt almindeligt, tage masken af og træk over. Sådan her. Så er der lukket af i rib, som maskerne viser, og det giver den her fine lænke op ovenover. Og den er ens på både ret og vrangsiden.